Ja, som skrevet står, så er det nu seerrunden, og det vil altså sige, det er jeres spørgsmål derhjemme. Og Benjamin, du får lov til at starte. Det er Jens Karlsgaard, der spørger. Bør Morten Olsen gøre brug af Pione Sisto med det samme, hvis han får et dansk pas? Faktisk meget relevant spørgsmål. Det er et fint spørgsmål. Jeg svarer nej. Det behøver han ikke gøre. Og han bør heller ikke gøre det. Han kunne godt prøve at udtage ham, men hvis vi taler om Pione Sisto skal ind og spille fra start på dansk landshold, så tror jeg ikke, vi er der endnu. Ikke i min øjne. Stig, vi går videre til dig. Eva Vester, hun spørger, er det realistisk, at Randers FC ender i top 3? Jamen, det har vi jo været inde på. At det mener jeg jo så ikke, det er, når jeg nu siger Midtjylland, FCK og Brøndby. Men de ligger jo fint nok, og det kan da godt lade sig gøre. Jeg kan holde hun med Randers og håber, at det bedste for hende. Men ikke realistisk? Nej, jeg tror ikke på, det bliver sådan. Nej. Erik, vi går videre til dig. Mark Ulbjerg Nielsen, han spørger, hvem ser du som stærkest af Real Madrid og Barcelona, og som favorit i næste El Clasico på Bernabeu? Jeg ser dem nøjagtigt lige stærke. Det er to fantastiske hold, der har hver deres forårs, og to af de allerbedste hold overhovedet i verden. Det viser de år efter år. Det synes jeg også, det er vist indtil videre i denne her sæson. To meget forskellige mandskaber, alt andet lige med hensyn til spillestil og med hensyn til tradition og med hensyn til historie. Jeg synes, det er 50-50. 50-50. Morten, du får det sidste spørgsmål, og det er Frederik Emil Østergaard, der spørger, hvor stor tror du muligheden er for, at John Terry han ender i Brøndby? Hej Frederik. Lille. Hvad siger du? Lille. Lille? Ja, altså som totalt usandsynlig, ligesom Daniel Akker og så videre? Eller? Nej, mere usandsynlig end Akker, for jeg sagde jo, det var sandsynligt, at Akker han kom i sin tid, hvilket han jo så også gjorde. Men jeg har faktisk spurgt det ind til det. Jeg har spurgt Jan Bæk, var det for sjov 100%, eller var der en lille smule alvor i det? Så svarede han bare, at det er en økonomisk ramme, vi aldrig kan være med i. Men det synes jeg, man har hørt før herude. Lad nu det ligge. De her, tak for debatten. Det var kloge ord, der kom, som sædvanligt. Og vil du også have eksperterne til at besvare dine spørgsmål derhjemme, så er det altså bare at skrive dem til os på Twitter eller Facebook inden næste udsendelse.